I know. You're so tired to hear about what I do. About what I smoke, what I drink, what I cook for my husband. All the travels I do, all the shit I got for free. Yeah, I know. It's just like, it's all about me. So understanding. Yeah. Please don't talk about me. Damn. 1, 2, 3. Let me bust his beat, I am the one they call. If I am the diamond in the rough, I came too far. Don't give a fuck, screw. I had 2 regler. Jeg har lavet en regel om, at man skal give high five, når der er nogen, der falder. Jeg tror faktisk bare, var den regel, vi lavede. Don't give a fuck, en gruppe piger, som elsker at skate, og som har fundet et fællesskab i det. Men det er jo også mere end det. Kæmper med mange af de samme ting. Jeg tror, min største frygt er ikke at stå til. At man aldrig sådan helt er nok. Jeg har aldrig rigtig været den sådan pæne pige i klassen. Da jeg var teenager, der var jeg, havde det mega skidt. Heldigvis så en dag, så tænkte jeg bare, fuck det her, nu vil jeg bare være glad. Vi har ligesom det her, vi gerne vil opnå, og det kan vi ikke gøre alene.